Vi er på Egebo i Brønshøj, hvor to af plejehjems frivillige hjælpere, Ulla Kjær Hansen og Mads Lobedans, spiller op til sang og dans for hjemmets mange fremmødte beboere. Frivillige. Jamen altså, jeg elsker musik og sang, og kan ikke få nok af det. Spiller til folkedans, og spiller i Gladsaxe og Spilmandslag, og for mig selv, og så dertil, når jeg er ude. Hvorfor er du egentlig frivillig? Jamen, det er fuldstændig af samme årsag som Ulla. Jeg kan lide musikken, og jeg kan lide at se de ældre, de er glade for at høre det. Og så næsten det samme, som min mor er på det, jeg gør i. Det er ikke derfor, jeg spiller her, for jeg spiller mange steder andre også. Men min mor, hun er 99 år. Så vi venter kun på hendes udoverskridsdag. Jo, men det er, fordi jeg har spillet mange år, og jeg spiller mange forskellige steder. Og det er en fornøjelse, at jeg er med. Det er så først for nylig, at Mads er kommet til, fordi hvornår var din mor kommet? Det var sidste år. Det er et år siden. Ja, det er et år siden. Så det er kun tredje gang, du er her. Ja. Ja. Så men det går fint. Ja. Oh.
Ja.